Ja, lad os gå. Hvad skal vi så lave? Har vi trampolin? Det her er kedeligt. Juhu! Ja. Hvad skal du så nu lave? Ja, vi kan gå tur med hunden, vi kan nusse med min kanin, vi kan se tv, vi kan spille computer, vi kan slå græsset, vi kan kravle op i et træ, vi kan ikke hoppe sådan en. Hvad med hængekøj? Hæng dig? Ja. Nej, hængekøj. Okay. Nu bliver jeg hængekøj. Jeg vidste, du ville forråde mig! Og du er også bare så dårlig, du er så klam, og du ligner en lort, og du er bare fucking lort! Au, for helvede, hvad sker der for dig? Fuck dig! Kom an. Undskyld, Oliver. Hvad skal vi så lave nu? Hvad med at dræbe din kanin eller bolde din kat?